Hvad tegner I? Hvad tegner du, Amalie? Ej, se hundene, hva'? Det er også fantastisk vejr. Og fuglesang. Og Nordsjælland, det er bare skønt. Det er super. De ligger på gulvet. Kommer. Nemo kommer. Hvad tegner du, Sofia? Og mor, se, hvad du tegner. Hvad tegner Maja? Det er bare hygge, hvad skal? Der er rigtig varmt lige her i den krog, hvor jeg sidder. Og lige have en øl og læse et sladderblad, det er altid dejligt, ikke? Hvad siger du, Brian? Er der en hund, der har lagt en lort inde på jeres soveværelse? Det må være Nemo. Ej, jeg erkender, at Thomas tager den lige om lidt. Ja. Der er en stor hund herovre. Brian, vi tør altså ikke at slippe ham, hvis han stikker af. Hvor er Nemo hen? Vi har aldrig nogensinde prøvet at have en løb uden snor, hva'? Ja. Sofia? Må jeg lige se dig? Må jeg se dit krit, Sofia? Ej, må jeg se Amalie? Ej, hvor er det flot. Det er så flot. Han reagerer ikke sådan. Du kan ikke kalde ham til dig, skat. Han er bare en valg, hvor der skal ske noget, ikke? Altså, jeg stoler ikke på ham. Nej, det skal man da ikke. Så. Åh, det er dejligt at sidde her i solen og bare få en øl. Og så dejligt. Slap af. Er det Nemo, du lavede efter? Han er lige her. Nå, hej Nemo. Var det hårdt at passe børn, mens vi var i Fakta? Nej. Nej. Det var godt.